hedder Tessie. Jeg er 22, og jeg kommer fra Aarhus. Jeg tror, jeg vil gå i gang med at svare på nogle af Slaget Kongens spørgsmål. Hvad er du mest tilfreds med hos dig selv? Det må være min numse. Jeg synes, den har alle de rigtige former, og jeg synes, den sidder, som den skal. Så 100%. Der er ikke nogen tvivl om, det er det, jeg er mest tilfreds med. Hvorfor meldte du dig til X on the Beach? Opmærksomhed. Jeg kan godt lide at blive set, jeg kan godt lide at blive hørt, og jeg elsker det hele vejen igennem. Jeg elsker oplevelser og nye mennesker, så det er derfor, jeg melder mig til. Hvordan skår man dig? Så det er sjovt, fordi du skal være arrogant, og du skal være led, og du skal virke, som om du ikke vil have mig, men samtidig vil have mig. Og så får du mig som regel. Du skal være mørkt hår, mørk øjne. Og så er det meget det med skoven. Du skal bare være arrogant og faktisk ikke rigtig vil have mig, og så vil jeg gerne have dig. Hvad har du gang i lige nu? Jeg har et par kærester. Jeg ser et par stykker, og jeg fester og har det sjovt. Der er ikke nogen bestemte, jeg sådan binder mig fast til, så jeg hygger mig bare og prøver lidt af og ser hvad jeg godt kan lide. Prøver lidt af. Hvad siger dine forældre til X on the Beach? Altså, min mor, hun ser X on the Beach generelt, så da jeg fik afsløret, at jeg var med, så var det lidt en blandet følelse. Det var både, ej, jeg glemmer til det, og det var, åh nej. For hun kender mig, og hun ved, at jeg er i et meget højt niveau, og hun ved, at jeg godt kan lide drama, jeg kan godt lide, at der sker noget. Så det var med meget blandet følelser, men hun glæder sig til at se mig. Hvem er den lækreste reality-fyr i Danmark? Det må nok være Jonas og Paradise. Uden tvivl. Han har det fra top til tå. Der er slet ikke nogen tvivl om, at han tager kronen, og så er de andre langt under. Nemt. Hvor går du i byen hen? Det svinger. Det kan være... Nu bor jeg i Aarhus, så det er rigtig meget i Aarhus. Det er Hornslet, det hele sker. Når jeg er her i Aarhus og alle de andre, så er det som regel Arch, vi ender på. Men ellers så er det Hornslet i Aarhus, som rykker hver gang. Hvor meget træner du? 0. Det vil sige, at jeg træner i mad, og jeg træner i alkohol. Alt andet, der handler om kroppen, der træner ikke. Der er jeg bare fint heldig. Hvad har det betydet, at du har været med i X on the Beach? Indtil videre så har det betydet rigtig, rigtig mange gode venskaber. Det har betydet nye oplevelser. Det har betydet, jeg lærer mig selv at kende på andre punkter, og har lært mig selv at kende på niveauer, jeg slet ikke selv vidste, jeg havde. Jeg har udforsket mig selv rigtig, rigtig meget, og det har været en oplevelse for livet. Men det har været skønt, og nu har jeg rigtig, rigtig mange venner og folk, jeg skal ud og feste med. Jeg er en drama queen, jeg er en fest queen, og det skal jeg passe. Så, tak for nu, og vi ses igen.